1 til Jyskanalen. Mit navn er Dan Hegård Stukkanal. Her har vi IC3-tog. 50-36'eren med ny logo. Og grønne døre. 54-36 og 52-36 med ny logo og grønne døre. Her har vi Aarhus Letbane. 22.02 til Odder. Og 21.02 til Odder. Den her video må du godt smide et dobbelt like ved, og mit navn var Dan Hegård Stukkanal. Vi ses i næste video. Husk at gå ind og abonnere på Stukkanals video, og også min kanal, Dan Hegård Stukkanal. Ellers så ses vi bare i næste video. Mit navn var Dan Hegård Stukkanal. Thank you.